Goddag og velkommen til Økologi, det kan vi lide. I dag har vi på programmet at fortælle om bekæmpelse af glimmerbøsser i det økologiske samfund. Lad mig præsentere min assistent, Sofie Wirtz. Det er hende. Ja, alle sammen. I dag skal vi snakke om økologisk landbrug, og vi skal især fokusere på bekæmpelse af glimmerbøsser. Ja, det er jo så svært at bekæmpe glimmerbøsser i det økologiske landbrug, da man ligesom mange andre økologiske ting ikke må bruge sprøjtemidler. En række andre ulemper, der kan være ved at have økologiske dyr på en gård, for eksempel, det er også, at man skal tage rigtig meget hensyn til, hvor meget plads de har, og hvilken føde de får, at det ikke kommer en masse giftstoffer ned i maven, og de selvfølgelig har det godt. Men altså, hvis du elsker dyrene og naturen, så er det jo selvfølgelig det rigtige at bruge penge på. Det er jo det. Og nu til bekæmpelse af glimmerbøsser. Der er nogle forebyggende metoder, og den første metode, det er velgennemtænkt sædskifte. Så har vi undgå vinterreps, som bliver meget angrebet. Og så har vi sprøjtefri zoner langs markens yderkant. Ja, vi har også sådan nogle læhegn og nogle uddyrkede arealer, som sådan stopper opformering af de naturlige fjender, vi har til. Ja. Og så kan man for eksempel sprøjte med lavendelolie til til at afskrække deres fjender, så de ikke, eller til at afskrække billerne. Ja. Her i baggrunden har vi så en lille demonstration. Ja, her ser I kommer så til at se det, at glimmerbøsserne de skal til at gå ind på en mark, men landmanden han når heldigvis at sprøjte med lavendelolie, så det forebygger ligesom. De når ikke at. I nødstilfælde kan man også sætte sådan nogle gule limplader op med stoffet 2-familietrykant i en vinkel på 45 grader. Det kan have en virkelig god, betydelig god virkning på det. Ja, altså, men når planten er angrebet, så har vi jo egentlig ikke så meget at gøre. Altså, vi må bare håbe, at vi har forebygget det nok, og så bare høsten ikke bliver ødelagt. Ja, det er faktisk rigtigt. Men det var alt for denne gang. Tak til jer sammen.